Så er vi her. Okay, jeg kan måske ikke lige sige, så er vi her endelig, for vi har jo lavet nu forstår jeg selvfølgelig, at jeg failer fra starten af. Vi har selvfølgelig lavet en video. Jeg har lavet en video før med det her. Men i hvert fald, nu skal vi simpelthen køre karrieren. Nu starter vi karrieren i Pro Cycling Manager 2014. Jeg har simpelthen været ved at sprænges siden i går efter at lave det her, fordi jeg fandt ud af en hel masse dejlige ting i går. Så jeg har virkelig været total op at køre, fordi jeg så gerne vil have lavet det her. I dag, der vil jeg faktisk gøre det på en lidt anderledes måde. Jeg vil lade jer se her, når jeg sidder og vælger alle mine ryttere. For det synes jeg var en god idé. Så hold nu op, ikke? Land. Og som sædvanligt laver vi et skandinavisk hold. Jeg ved ikke, om det var der sidste gang eller ej, for det kan jeg faktisk ikke huske. Men i hvert fald, så kan man nu vælge, om man vil starte med at købe alle de gode ryttere, og så kan man starte i den bedste. Lige nu kan man se, at vores division er kontinental, og det er altså den dårligste division. Der kan vi vælge mellem 10-18 rytter, men så skal vi altså også blive ved med at vælge de dårlige rytter, for hvis vi lige pludselig vælger de gode rytter, så okay, nu står jeg selvfølgelig og røvler, sådan der. Ikke røvler, men bare sætter tingene forkert. Så begynder den altså at sige kontinental brug, eller gå direkte op i World Tour og lave et World Tour hold. Så man kan lave et World Tour hold fra starten af. Men der bruger du altså også meget af dine penge, så jeg vil lave et kontinentalt brokop. Det kan godt være, at vi så ikke kan få de allerbedste ryttere med, og vi bliver nødt til at smide nogle ryttere ud hen ad vejen. Men ja, det går vel alt sammen. I hvert fald skal vi have Jakob Fuglsang, Chris Anker Sørensen med, og ham her Jesper Hansen måske. Og til at starte med tager vi nogle bjergryttere med. Gabi. Ah, Jesper Hansen, det kan vi måske vente lidt med, hvis vi skal bruge nogle dårligere rytter, hvilket vi nok skal. Men i hvert fald, jeg går i gang med at vælge nogle danske rytter her med det samme. Selvfølgelig en Mathieu Brechel, Alex Rasmussen som god, og man har fundet ud af, at han er faktisk rigtig god. De der to, de er for gamle, vil jeg sige. Lad mig se herude, der kan man også lige sige på I'er som sædvanligt, for lige at se, hvor gode de er. Han er faktisk ikke så dårlig endda. Jonas Owen Jørgensen, jeg kan huske, at han var sprinter. Michael Valgren, ham kender jeg faktisk. Han er faktisk en god rytter. Ham tror jeg altså, vi tager med. Han ser nice ud. Og så er der en Kurt Nielsen og en Rasmus Kvade og Kurt Nielsen er begge to rigtig gode. Hold da fast, mand. Kurt Nielsen er vild. 77 i acceleration, og han er 20 år. Hold nu kæft, mand. Det er vildt. Undskyld mit sprog. Jeg skal lære ikke at bande så meget i de YouTube-videoer her. Jeg skal lære ikke at bande så meget. Jeg bliver lige nødt til at gå ind på min eneste en gang. Undskyld mig, men jeg bliver simpelthen lige nødt til at gå ind og skrue lidt ned på den musik der. Sådan der. Ellers så kan man slet ikke høre, hvad jeg siger. Mørkøv vil jeg også rigtig gerne have med. Han vil være virkelig nice at have med. Og ellers nogle enkeltstartsryttere. Lasse Hansen. Ej, ham gider jeg ikke have med. Mads Christiansen kan jeg også huske, vi brugt. Sidste gang, ham tager vi med igen. Han er billig, og han faktisk godt fungerer lidt. Godt. Se, nu den allerede går op i kontinentalpro. Nu har vi 9 danskere, det er faktisk næsten for mange, men tja. Vi kommer her, de andre lande har faktisk heller ikke helt så mange kører, så det gør nok ikke noget. Finland, vi tager den sædvanlige Velkanin med. Finland, hvor har vi... Norge! Der skal vi have Alexander Kristoff med. Hvis du nu står og tænker, hvorfor tager du ikke Boson? Og nu står jeg og tænker, hvorfor tager du ikke Boson Hagen med? Og hvorfor står Higgins?
navnene passer ikke helt nogen steder, men det gør, håber jeg ikke noget. Inger, kan jeg huske, var rigtig god for os. Har været rigtig god for os i, i 14. samtidig. Hold da op. Skip her. Han er 20 år. Okay, det er sgu ikke ligefrem dårligt. Hvad sker der, hvis vi tager Nordhavn med, så er vi bedre på, det hele eksploderer. Nej, det gør det faktisk ikke. Den går ikke op i, jeg kan sige noget, den står stadig på kontinentalbro. Det vil jeg gerne have, for jeg kan godt lide den der ting med, at man skal have sådan lidt udfordring med at rykke op i World Tour. Så det kan jeg godt lide, så det beholder jeg den altså på. Sorry, hvis der er nogen, der har en anden mening, men det er altså min mening. Lad mig se her. Selvfølgelig er det så vanligt hernede fra Loftqvist og Ludvigsson. Og så selvfølgelig Arfeldstrand her. Ham kan jeg altså også huske, vi havde i den seneste. Vi fik ikke rigtig afprøvet, men jeg vil rigtig gerne afprøve, at han blev en super god sprinter her. Og se, nu gik den op på World Tour. Det betyder, at vi lige bliver nødt til at smide en rytter væk. Det er mine forældre, der leger med Danny i baggrunden. Undskyld. Hvem skal vi smide væk? Det er altså svært at overveje. Vi har en Arfeldstrand, der er god. De der to smider i hvert fald ikke væk, for de er sindssygt gode. En Arfeldstrand kan vi beholde i hvert fald. Han er i hvert fald en god sprinter. Peter Nordhauk. Skibring. Holst Inger. Christoph. Det er i hvert fald nogle to gode sprinter. Skibring, hvad var der han var? Han er bjergrytter og sprinter. Vi har godt nok mange sprinter. Mads Christiansen. Kvade og Kurt vil jeg rigtig gerne prøve. Også Valgren, Rasmussen. Jeg bliver nok nødt til at sige, at vi er nødt til at smide en sprinter væk. For dem har vi rigtig mange gode af, kan jeg se. Så vi bliver nok nødt til at smide en Michael Mørklo væk. Han er 28. Jeg ved godt, han er god, men... Men vi bliver altså nødt til at undvære en eller anden. Så Mørklo, du rydder væk her, så er vi nødt på kontinentalbro igen. Jeg tænkte det nok. Jeg kan se, så er det de dårlige svenske, der kommer nærmest med det samme. Lad os lige se, at der er nogen, der er over 70 i flader dem. Men i hvert fald, lad mig lige se. Det var der faktisk ikke. Det er kun Gustav Larsson. Og han er for gammel, og han vil nok få vores til at ryge op på de gode igen. Men vi har i hvert fald 16, så nu tænker jeg, at vi går over til unge ryttere. Til de unge ryttere. Så stiller vi dem her, så tager vi en flad, så tager vi 65, som jeg plejer at sige, en god grænse. Og så tjekker vi sådan lige løbende, hvad der kommer frem. Danmark til at starte med. Okay, det er faktisk en OP. Rigtig, faktisk en hel masse OP-rytter. Ham her. Ben Dabal. Til en god sprinter. Lone. Ja. Er en god fladrytter. Og ham her. Håbløs. Jeg må lige se, hvis der er nogen, der er over 70. Så kommer der en hel masse. Han er god til, han er rigtig god i bjergene, faktisk. Ham skal vi have fat i, ham der. Han er lovende. Ham tager vi sgu også med. Og så sætter vi den op på 65 igen. Og så søger vi et andet land. Lad mig se. Altså det der med, at vi ikke har nogen med, som bruger sådan haken eller sådan noget til at starte med, det betyder bare, at det er nogen, vi kan spare op til, så hvis vi skal med i voldturen eller sådan noget, når vi kommer hvis vi rykker op. Han er rigtig god på brosten, ham der. Han er rigtig nice på brosten. Hvad er egentlig nu af dem her, der er over 70? Ham på... Han er god, ham der. Fremtidens stjerne. Kunne det blive bedre? Man kan jo nærmest sige det. Kunne det blive bedre? Nej. Lad mig se, er der nogle gode bjergrytter, vi kan tage med os? Per. Det er igen nogenlunde det samme som sidst med danskeren. Han er faktisk også okay. Ham tjekker vi altså også lige ved at se på. Okay. Og så vil jeg også gerne lige tjekke sådan bare lige for sjov til at komme her. John Kusivak.
okay, det ved jeg ikke rigtig, hvad der skete der. Det gik i hvert fald totalt galt. Han er lovende. Ham tager vi altså også med. Bare sådan lige for at tage ham væk. Og så tager vi en Sverige der. Der har vi dem. Der har vi svenskerne. Okay, det er totalt dårligt. Okay, ham der, han er faktisk 70 i flad, så ham synes jeg... Fremtidens stjerne, okay. Det er faktisk rigtig nice. Ellers er de ikke lige nogen gode, sådan lige umiddelbart. Så det tror jeg, vi tager den sidste rytter fra Finland. Nu skal vi lede efter Finland. Jeg skulle lade mit eget hold, så skal jeg huske bare, at jeg også sad og lede efter Finland i en evighed. Der, Finland. Så sletter vi det dem der og siger bare there we go. Og lad os se om der er nogen der har nogenlunde stats. Det har de i hvert fald ikke. Vi skal have en finde med. Selvfølgelig ikke. Selvfølgelig står der håbløs. Genialt. Okay, så kan jeg sgu ikke have nogen finder med, hvis de er sådan der. Så har vi 22 ryttere med. Det er vel også ok. Så tager vi igen her. Og tjekker lige lidt rundt her. Danske trøjer. Hvornår når vi hen til de danske drenge? Danmark. Spanien. Der var de. Og den der KSF tror jeg er ny, men den er hvid, så det kan jeg ikke så godt lide. Skal vi tage, jeg kan huske vi har kørt ved Roblox sidste år. Nu synes jeg vi skal prøve en ny. Vi prøver den her Molonok. Det er vel ok. Er det ok? Det er på. Det er nice. Team. Det samme som sidst. Team Torden. Forkortet navn. Navn. Gider den TET i år, eller skal vi igen skifte? Det skal vi lige finde ud af. Og ellers TET. Godt, og vi har kontrakt med dem til 2016. Continental Pro. Det er fint det der. Så vi siger, nu håber jeg den gider, ellers så bliver jeg sur. Næste. Det gør den. Torben. Og velkommen til første dag i Pro Cycling Manager karrieren i 2014. Det her, det bliver så nice at komme i gang med. Jeg var bare kommet i gang med nogle etaper og sådan noget. Det bliver virkelig awesome. Men først skal vi lige klare de kedelige ting her. Jeg laver lige noget planlægning her. Jeg tror lige, jeg laver noget planlægning. Og nej, det kan jeg godt gøre, når I ser på. Det vil jeg jo nok gerne se. Tore Ruth, det er St. Louis. Der er nogle gode sprinter, så vi kører altså med. Vi gider ikke det der St. Louis der. Vi vil køre Tour Down Under. Grand Prix de Marcel. Ah, det var dumt. Vi kan jo ikke komme med så tidligt. Det er jo en dårlig idé. Nå, nu håber jeg bare, at de siger ja i St. Louis, ellers så dør jeg. Så kan vi heldigvis være med i Grand Prix de la Marcellis. Vi har Dubai, vi har et Qatar. Hold op, de vil gerne have resultater i Qatar. Det er vel fint. Det er vel også fint. Det er faktisk rigtig fint, det der. Det er fint. Omlop, Leeds. Ja, ja. Ja, ja. Okay, hold nu, okay, man. De der to, der dem snitter her, så lige. Det er Fano di Lugano. Okay. Klaas Bianches. Vi snitter lige den der. Ellers så bliver det for slemt. Jeg siger altså, at vi skal med til Triano Adriatico. Det vil jeg gerne. Boom. Boom du. Boom. Det kan vi faktisk godt klare det der. Så bliver vi nødt til at slette den der, ellers så bliver det for vildt. Velgrim.
tilgreb. Kampe i det internationale. Og Gent Wilken. Selvfølgelig skal vi med til Gent Wilken. Vi vil i hvert fald forsøge at komme med. Og ellers... Hvorfor har jeg overset det? Hvorfor har jeg overset Milan San Remo? Hvorfor? Sådan der. Så er vi med i det. Bum. Van Walden. Van Walden. Klassik Limburg. Og de der to bliver vinde til os let. Desværre. Valso. Desværre. Eller jo. Eller jo. Det kan faktisk godt. Paris Roubaix den 13. Nice, mand. Nice. Hvor bliver jeg ved med at sige øf? Nå. Amstel Gold Race. Jeg sletter lige nogle løb her, så jeg ikke får fat. Så vi kan måske kan få lov til at komme med til nogle af de store løb. Bastogne Liège. Det er faktisk ok, det der. Og Flèche Wallonne. Oh. Væk med dig. Giro di Toscana, og så Frankfurt skive og Himmerlandet. Og til, hold nu fast, mand, der er mange løb i træk der. Vi sletter det der og det der. Ty GP, desværre. Det er nu lidt sjovt løb det her, vil jeg sige. Så er der Gidon. Nej, California Road. Hvad er det? Hvis I kan høre det, jeg ved, jeg tvivler på, at I kan høre det, men der er noget Tour de France i baggrunden lige nu. I hvert fald, der er et norsk, der er to norske løb, det er nice. Som vi lige er med til. Nå, næste, der har vi et Luxembourg rundt. Et Tour de Sud. Sud. Danmarks Championship. Af Route Vallonné. Okay, det der Portugal der, det vil jeg gerne være med til. Der er Vuelta de Portugal. Den 10. i 8. Okay. Tour of Denmark, nice. Tour Colorado. Okay. Route de España. Det skal vi selvfølgelig være med til, ligesom sidste gang. Det kan jeg tidligere huske, at vi prøvede at komme med til. Grunden til, at jeg ikke vælger de der Tour de France og Giroen, det er fordi, de ligger tættere på. Og de bliver også valgt rytter til tidligt. Så måske hvis vi laver nogle bedre resultater i løbet af sæsonen, har vi større chance for at komme med i Vueltaen, der ligger sent på sæsonen. Så i hvert fald super fedt. Og det der løb, de ligger alt for meget tæt på hinanden. Godt, så de der ligger oven i hinanden, det kan vi ikke have. Og Britten Tour. Og der bliver vi altså nødt til at sætte Paris Roussel op, for vi kan kun have et løb ad gangen på det tidspunkt der. Fordi vi har en Vuelta i Spanien, der tager rigtig lang tid. Eller Runda de España. Og så sådan lidt videre. Okay, der er godt nok mange indlandsløb der. Oh my holy shit. Holy shit. Den 16, den 17 og den 18. Og den 20. Og den... Holy shit. Holy shit, mand. Og så det går... Oh my god. Så der... Hold nu kæft, mand. Så er der flere løb. Okay, det der bliver vi nødt til at slette. Okay. Paris. Og La Parne-GP. Så kan vi vel godkende den, kan man sige. Nu kan vi godkende den. Der er to løb der har en stjerne.
dem der har stjernerne skal blive med til, for det er dem sponsorerne gerne vil have, vi får resultater i. Vi kan lige gå ind og tjekke vores sponsorer, inden vi siger hej, farvel, fordi ryttermålene tager lige lidt tid og sådan noget. Så i hvert fald, top 3, det kan vi godt klare. Første plads, holy shit, mand. Det tror jeg ikke, jeg kan klare. Jeg bliver nødt til at sige top 3 der. Til gengæld, det der, der kan jeg godt love, der vil jeg faktisk gerne love en top 3. Last news, okay. Igen bliver jeg nødt til kun at sige top 3. Jeg kan faktisk godt sige, at jeg kan godt satse på en vinder i det der løb. Ej ja, Klasse Roma. Kitty Internationale. Cucci del Trentino. GP du Luxembourg. Ja du, der tager jeg sgu en førsteplads. Etape sejr B. Og det satser jeg på en top 3 på. Det der. Der satser jeg på at vinde. Og det der, det satser jeg også på at vinde i. Og der satser jeg på en top 3. Og det er også bestemt en top 3. Ellers... Det der internationale, der kan jeg også kun give en top 3 lov. Der er nogle store minuser, men til gengæld er der en halv milliard plusser også, så må det ikke det går op. Må det ikke det går op. Forskelligt. Men i hvert fald, jeg kan fortælle lidt videre, når vi ses til næste episode. Så jeg vil sige tusind tak, fordi I så med. Håber, jeg er nyt den her skønne episode. Bye bye.